Det er bare over hele landet. Du skal bare gå. Jeg kan lige bare. Ja, ja. Altså, du håber lige spåben. Hvis der ikke gør det, så bliver man bare lidt spåben. Ej, vi lægger rigtig meget. Hvorfor lavede du det sjov for mig? Ej, der er sker ting, hva'? Ej, der er sker ting, hva'? Ej, der er sker ting, hva'?